der er. Ja, prøv at se. Det er bare så beskidt. Prøv at se. Der er cigaretter og alt muligt. Kan I se det? Det er fandme for dårligt. Det er derfor, Så i dag skal vi prøve at kigge på toiletterne. ja, så jeg skal prøve at kigge på toilettet. Så går vi ind. Og nu skal vi ind og se. Prøv at se. Det første toilet. Det er meget klamt. Det er måske lidt rent, men det stinker. Det er det andet toilet. Og det her, det er det tredje. Prøv at se der. Så skal jeg lave. Håndvask. Og det er det andet toilet. Og se der. Anne, jeg klipper ud, så jeg selv. Jeg har lige sat min på pause, Anne. Jeg ved ikke, hvordan man sætter. Du trykker der. Så trykker du bare igen, så filmer den. Så går vi herud. Der er også meget skidt for sidste år. Ja, så kan vi herud. I sidste uge der fandt vi nogle rådne bananer. Og prøv at se, nu skal vi herop. Prøv at se. Nu kommer vi. Der er så meget skidt. Herop. Se, det er de Edgar banan. Hallo, kom nu, vi skal Sidste uge fandt de en råbrød fra år. Men nu, her. Der var Så går vi videre. Nej. den var så klar. Vi løber ned igennem klubben. Og alt. Pause. Nej, tænd for den igen. Så skal vi udenfor og finde de der skandaler, der er ude i haven her. Nej, vi skal kigge på toiletterne og se, hvor beskidt de er. Okay, det første toilet, vi er ude på, det er en skala fra 1 til 10, hvor beskidt de var. Det vil jeg nok sige var 8. De var meget beskidte. Ja. Så jeg vil lukke. Det er midt om eftermiddagen. Toiletter, skraldespandene er aldrig nogensinde som brugt før. Prøv at se poserne. Den er fra sidste uge. De smider dem bare overalt. Og så Ej, nu. Prøv kan jeg klippe det der udenfor. sko ser ud. Det lugter derude. Sådan, det skulle da være en vores. Ja. Det får i hvert fald 10, den er bare klam. Hvad der? Hende her, hun er bare så klam. Så klam som hun. Det her nu. Det er ikke de to. Nej, Danny er ikke. Nå, så går vi herind på kontoret. Vi filmer. Husk nu at sætte på pause en gang imellem. Nu er vi inde ved kontoret. Og Inden er en kontoret. gave. Tro mig. Hvem er det til? Ej, prøv lige at se, hvad for nogle billeder de har her. Se. Billedskandale. Billedskandale. Stor tak for. Det har vi. Så går vi videre. Skal videre? Nu går Andreas ud. Lektierum. Se det på skiltet. Det er lektierum, det der. Men der er lukket igen. Det er så alle dem her, der er. Det her det er skrald for 26 måneder af. Det er så alle dem her, der er slut. Det er myder. Det kan kalde skrald for det her det er skrald for 26 måneder. Det er rigtig meget. Vi har lige mødt dem. Og det her, det er så Det er så fænders. lidt sodavand. Det er så fænders. Prøv at se. Det er det, som de har brugt vores penge på i klubben. Og prøv at se, hvor beskidt det er her. Alt er blevet nødt. Ja, det er klart. Og prøv at se. Så beskidt er Vi væk. har ikke råd til nogen. Så lukker vi lige ind på Williamsen. Maler de simpelthen og resten. Så skal du lige hjælpe med det. Det er det værste. Jeg er ligeglad med, at man filmer mig. Hvorfor filmer jeg? Sjove piger. Der er heller ikke noget galt i at filme. Nej. Hvad sker der ved det? Ja? Det er med baby. Anne han op med at filme mig. Nej, jeg filmer dig. Hun filmer Sofie. Jeg pakker jeg stadig lige ved at pakke af. Ja, okay. Nej, det er virkelig, fordi vi laver Nej,